Nu. Velkommen til Fermentons Bierskole. I dag skal vi lære lidt om den engelske øltype IPA. Som sagt, det er en engelsk øltype. Oprindeligt så står for en Indian Pale Ale, hvilket mange tror at gør, at den næsten kommer fra Indien. Det er ikke helt sandheden. I virkeligheden så er det fordi englænderne i gamle kolonidage eksporterede øl til Indien, og når det nåede frem, så er det simpelthen intet værd, fordi det var blevet bumpet rundt i et skib. Så derfor begyndte man at fyre ekstra humle i, og så kom det til at være en type for sig selv, en Indian Pale Ale. Typen er derfor også karakteriseret ved sin stærke humlesmag. Mange er måske ikke klar over, hvad humledelen smager af. Det har sådan en meget citrusagtig smag, hvis det er afhængig af hvilken type humle det er. Har en vis bitterhed, og igen, det kan også variere af hvor meget humle og hvilken slags der er brugt. Mange af de IPA'er, der er super populære i dag, er amerikansk inspirerede IPA'er, hvor der også er brugt amerikansk humle. Som sagt karakteriseret ved den her bitterhed, krydderhed, citrusagtige smag, og nogen vil opleve det som sådan en nærmest hyldeblomstagtig ting. Den vi får her i dag, det er Ugly Ducks Amarillo og Citra, der er opkaldt efter netop de humler der er i, som begge to er amerikanske humletyper. Super lækker dansk IPA. Hvis man er til IPA'er, er man formentlig også til APA'er, American Pale Ales. Dobbelt IPA er nogle gange skrevet DIPA, simpelthen bare mere humle, mere alkohol. Og så også Black IPA, som simpelthen bare er mørkere i farven og stadig humle. Hvis man er til IPA'er, og man godt vil have noget lækker mad til, så kan det anbefales at få lidt fed mad, krydret mad, typisk amerikansk mad, pizzaer og burger, men også fungerer super godt sammen med engelsk mad. Så det var lidt kort om IPA'er.